Hej og velkommen til en ny video, som vi er rykket ind for en bil i dag. Og jeg håber, at I kan se mig heroppe i sidespejlet, men om alt andet lige, så er det ikke det, det skal handle om i dag. Fordi det skal handle om i dag, det er læderrettet i den her bil her. Og hvordan får vi egentlig styr på sådan et læderret her? Som I jo nok kan se, så er læderrettet her, det er altså lidt smudsigt. Det er blankt, og det er glat. Og når sådan et læderret her, det er blankt, så er det altså ikke fordi, det er plejet med noget. Det er simpelthen fordi, at det er fyldt med det skidt og snavs, som vi normalt har i vores hænder, og som vi putter ind på læder, når vi nogle gange kører i bilen. Det er jo reelt set meget normalt, men i princippet så er det er jo faktisk lidt ulækkert, at det er så blankt, fordi det reelt set bare er fyldt med skidt og møg. Så, men det skal vi have fjernet i dag, og det skal vi med den her nye interior mit her fra Workstuff. Nå, men inden vi går i gang med rettet, så vil jeg faktisk gerne lige starte udenfor her. Fordi at herovre, der har jeg gjort lidt ting klar til at få rengjort rettet med. Så, men aller først, så skal vi jo selvfølgelig altid lige huske det der med sikkerheden, ikke også? Så lige på med et par Black Mamba'er her. Ikke fordi det her læderpleje her, det er det farligste, men man skal passe på sig selv. Når vi skal rengøre noget læder, så er der nogle forskellige ting, vi skal have fat i. Jamen, den nye lædermit her er jo selvfølgelig nummer et, men vi skal selvfølgelig også have et produkt til at rengøre læder med. Og i dag, der har jeg Leather Cleaner, eller Leather Cleanse med fra Autoglans. Og så har jeg faktisk også sådan en dispenserpumpe her fra Workstuff, som jeg skal vise jer, hvordan det fungerer, og hvordan det gør det en lille smule nemmere at arbejde med kemi inde i kabinen med sådan en dispenser her. Allerførst, så tager vi lige, og så hælder vi noget læder, rens over i dispenseren her. Og det er sådan set ikke, fordi vi skal tynde produktet eller noget som helst andet, men vi skal bare have det herover i, sådan så at det er lidt nemmere at bruge her i. Sådan der. Så skal vi have et mikrofiberhåndklæde til at tørre overfladen af, når vi har rengjort den, og der bruger vi sådan et Laser Edge 320 her. Det skal vi sådan lidt bare have åbnet, og så skal vi have det med ind i bilen. Sådan der, så har vi vores interior mit, vi har vores Autoglans Leather Cleanse i den her skumdispenser, og så har vi mikrofiberhåndklædet her til at tørre af med bagefter. Så er vi tilbage i bilen her, og årsagen til, at jeg fyldte læderrensen ind i den her dispenser her, det er jo fordi, at når vi skal rengøre inde i bilen, så det er bare ikke særlig fedt, at vi sprøjter et rengøringsprodukt på rattet her, og så ryger det alle mulige steder hen på skærme og sådan nogle ting, hvor vi ikke vil have det. Det fede ved dispenseren her, det er, at vi kan påføre produktet som sådan en skub her. Whoop, whoop. Sådan der. Så fedter vi ikke ud over det hele. Og så kan vi sådan set tage vores læderhånd her. Nu retter det en lille smule. Så kan man tage den på hånden her. Og så kan man simpelthen arbejde med produktet her, uden at det sprøjter alle mulige steder hen. Og så er det altså sådan set bare om at give en gas. Simpelthen få arbejdet produktet godt ind. Og igen det her med, når vi har den på hånden her, men det giver os altså mulighed for at gribe rigtig godt rundt om rattet. Kom ind i rattets alle kroge og kanter. Det er altså lidt sværere, hvis vi bruger en læderbørste. Læderbørsten kan være god på de her overflader her, men her rundt omkring her, jamen der er sådan en hånd her, den er altså bare super god. Og når vi gerne vil have noget mere produkt på, jamen så kan vi putte det direkte ud på hånden her, eller vi kan putte det på rattet, om vi vil. Så er det simpelthen bare igen og arbejde det godt ind. Få rengjort rattet rundt alle de her steder her, rundt om rattet. Sørg for at få grebet rundt alle steder her. Sådan der. Så kan vi tage den, og så kan vi lægge den til side. Og så kan vi tage vores mikrofiberhåndklæde, og så kan vi tørre rattet af her. Og så i stedet for, at rattet det er blankt, fyldt med skidt og møg og ulækkert, så bliver rattet det bliver sådan mat,
pænt og grippy igen. Det vil sige, at når man rører ved rattet, så glider hænderne ikke rundt. Sådan der. Prøv en gang at se, hvor mat og pænt og lækkert rattet det kom til at se ud. Frisk rengjort igen. Og det var blot ved brug af den her nye interior mit fra Workstuff. Nå, det her, det kan man altså godt blive en lille bit smule grebet af. Lad os prøve igen på lidt dørsider og nogle sæder. Som I kan se her, så læderet her, det har altså nogle stænk. Det er ikke særlig pænt. Der har måske været drukket en sodavand, og det har sprøjtet lidt alle steder. Igen, så kan man tage læderrensen her, putte den på, og så kan man tage sin interior mit her, og så kan man ellers arbejde derudad af. Få skrubbet produktet godt ind, så vi kan få rengjort overfladen. Og det fede ved den her hånd her, jamen det er, at fibren i den, det er sådan en kombination både af nogle bløde fibre og nogle stive fibre. Og det vil altså sige, at man får altså sådan en rimelig fornuftig skrubbekraft, samtidig med, at man egentlig også kan arbejde sådan rimelig skånsomt, altså så man ikke ødelægger noget. Det er ret fedt. Og igen det her med, at man kan påføre produktet uden at sovse alle mulige steder hen, det synes jeg altså er ret godt, fordi ellers så er det igen det der med, at så kan man spraye produktet alle mulige steder hen, og så kommer det alle mulige steder hen, som vi ikke gider at have det. Sådan der. Og så kan vi tage den, og så kan vi lægge den til side. Og så kan vi tage vores mikrofiberhåndklæde. Og vi har ikke sprøjtet op på hverken vindue eller noget. Og så tørrer vi simpelthen bare læderet over. Og så er det rent, fint og mat igen. Lige som vi ønsker det. Voila! Igen, herinde på bagsiderne. Påfører læderrensen. Tag læderhånden her. Og så simpelthen få arbejdet produktet godt ind. Man må godt nuppe lidt. Nu kan I se her, nu i den her gang her, der har jeg ikke hånden inde i den, så man kan også sagtens holde den på. Så igen, man har en god stor flade at arbejde med. Hvilket gør det super nemt at arbejde med den. Og man kan hurtigt komme hen over sæderne. Sådan der. Og så tager vi lige og tager overfladen over igen. Sådan der. Og så er læderet pænt og rent igen. Hvis du nåede så langt, så tak fordi du kiggede med i den her video her, hvor vi var hoppet indenfor i bilen igen, taget GoPro'en i panden og snakket lidt omkring den her interior mit fra Workstuff, som altså er super god til at rengøre alle hårde overflader ind i bilen, uden at vi skal snaske kemi alle mulige andre steder hen, end hvor vi gerne vil have det. Og som du kunne se her, læderrettet det gik altså fra at være sådan blankt og ulækkert fyldt med alt vores skidt og snavs, som vi normalt har på vores hænder, til mat og rent og lækkert at røre ved. Og ja, hvis det er, at du ønsker det, så efter du har rengjort med læder cleanse, som vi brugte som læderrensen her, jamen så kan du påføre din kombinerede læderforsegler eller læderconditioner på læderoverfladen, alt efter hvad du nu engang har lyst til. Vi ses i den næste video. Ha' det godt, til vi ses. Hej.